interact with a dead drop in Weeping Woods. Dem er der fem af. Og jeg vil lige vise jer, hvor de er henne. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal oversætte det her dead drop, og kan ærligt talt ikke se, hvad det her det skal forestille, men der er i hvert fald fem af dem. Den første er her, hvis man står og kigger faktisk hen på broen, og så bagved har man den her bony burbs. Og så henne lige foran broen, der er nummer to af denne her dead drop. De ser simpelthen sådan her ud. Hvis man vender sig om og bliver på samme side som her, så kommer man hen lidt længere hen ad floden, og der er det her tredje dead drop. I kan se, det er lige før broen, der går over til Weeping Woods. Og fortsætter man så denne her vej langs broen og lige over på den anden side af floden, så har vi det fjerde dead drop. Fortsætter man lige ud og længere ned af floden, så her på højre side, der er så det femte og sidste dead drop. Sådan. Og denne her challenge, den skulle give 45.000 XP. Håber I kunne bruge videoen, og tak fordi I så med. Vi ses. Hej.